Velkommen til Danske Tilskuere til Tour de France. En podcast, der bringer gode oplevelser, bringer anekdoter og giver et indblik i, hvordan du kan få den mest fantastiske oplevelse som tilskuer til Tour de France. For rigtig mange er Tour de France noget af det, man tænker, det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Og når så det sker, at man rent faktisk får en autocamper, ja, hvad er så ikke bedre end at så sige, lad os tage afsted. Og det ved jeg, det er der 3 søskende, som har kigget på hinanden og tænkt, yes, det ville lige være noget for os i år. Fordi 2 af dem, Helle og Peter, dem har jeg været så heldig at få i studiet i dag. Så velkommen til jer. Tak for det. Vi lige starte med at præsentere jer selv. Jo, jeg hedder Helle Kolding Sejersen, og jeg er den ældste af os. Jeg er 62 år. Ja. Jamen, jeg hedder så Peter. Jeg er 53 år. Jeg bor på Fyn. Ja. Og Peter, det er dig, der har købt autocamperen. Hvad er grunden til, at I har købt jer en autocamper? Jamen, hovedsageligt for at komme ud og opleve hovedsageligt Europa. Min kone og jeg har camperet i mange år med campingvogn førhen, da vores drenge var små. Nu er vi et sted, hvor vi kan tage afsted selv, og det er egentlig baggrunden for, at vi har købt en autocamper. Og det er så det, der gør, at I nu som 3 søskende, hvad hedder den 3. søsken? Hun hedder Anne. Hun hedder Anne. Og ja, som jeg har forstået, så er det dig, Helle, der er sådan den mest erfarne i at være til turen. Ja, det tror jeg, eller det er jeg, fordi de andre 2 har ikke været afsted endnu, men jeg har fulgt med i turen siden 96, da Bjarne vandt, og så har Fjernsyn ellers kørt de 3 uger i juli, stort set hvert år siden. Og så har jeg selv været afsted 4 gange, tror jeg det er. Ja. Og det kommer vi ind på lige om lidt, men det er jo et fast indslag, der hedder sådan din bedste oplevelse. Men jeg ved, Helle, at du vil hellere snakke om den ikke så gode oplevelse, men alligevel noget, der har sat sig i dig. Så Helle, fortæl omkring den oplevelse, du gerne vil nævne. Ja, det var sidste år i 25, hvor mig og min veninde, vi havde sat os i min kolonihave, hvor jeg bor, og det var 30 grader udenfor, og vi havde alt vores Tour de France outfit på, og jeg ved ikke hvad, og var klar til den helt store etape. Men så skete der jo det, at Pogačar, han overhalede Vingegaard, da der var 12 kilometer tilbage, og vandt med 2 minutter og 10 sekunder, tror jeg det var. Ja. Heldigvis så havde vi dækket op med masser af ost og brød og rosévin, så vi kunne dulme vores skuffelse med det. Så det blev sådan set en fornøjelig aften alligevel, men det var ikke lige det, vi havde regnet med, da vi satte os. Og sådan er det jo med turen. Hvis man vidste hver gang, eller man ville vinde hver gang, så det er jo ikke sikkert, det var så interessant. Men ja, det var en skuffelse. Jeg kan også sige, at vi stod 100 danske tilskuere på til kamp sammen, og ja, det var lidt antiklimatisk. Men ja, det var din oplevelse, som du valgte, at du ville nævne. Tour de France, mailen på vejen, danske flag. Samles til fællesskab at tage en tur. Elle, du fortalte lige før, at du havde været til Tour de France før. Hvornår har du været til turen? Altså første gang jeg var afsted, det var i 2005 sammen med min søn. Der var vi i Paris og se sidste etape der. Ja. Og så var jeg afsted igen i 2011, hvor vi var også med min søn, hvor vi var på bustur sammen med 10-15 andre, hvor vi havde cykler med, dem der ville. Og så boede vi i Sestriere og blev så kørt ud hver dag til 3 bjergetapper, blandt andet Alpe d'Huez. Ja. Og det var også i Sestriere, vi hilste på Bjarne Riis, som cyklede, da han cyklede igennem, inden feltet kom der. Det var en stor oplevelse for os. Men ellers så var det Alpe d'Huez-etappen, hvor vi blev sat af nede i bunden af bjerget, og så skulle vi gå op. Og jeg ved ikke, hvor langt vi egentlig nåede op, men det var hammervarmt. Jeg tror, vi nåede en 1/3 op, eller sådan noget. Og der var jo bare den her fest, der altid er på Alpe d'Huez. Ja. Og virkelig, virkelig mange mennesker. Og det var før, internettet sådan blev hver mands eje. Så alle havde transistorradio med og stod og lyttede til for at følge med i, hvor langt feltet var kommet. Jeg kan ikke
jeg tror ikke, folk havde tv. Jeg kan ikke huske det, men jeg kan huske alle de her radioer. Ja. Og det var en helt fantastisk oplevelse at være der. Og folk hudede og gjorde jo ved. Så skete der jo så desværre det, da etappen var slut, og vi alle sammen skulle til at ned fra bjerget der. Det kan jo godt tage noget tid. Så var der en løbeil gennem folk, der fortalte, at hvad der var sket i Norge. Det her, det var den 22. juli. Og det var den dag, hvor Breivik han gik amok på Ytøya og skød alle de her omkring 100, tror jeg, unge mennesker. Ja. Så det var jo ligesom om, at det tog al glæden og gejsten af den etape, vi havde set, og den fest, vi havde haft. Så folk, de blev bare fuldstændig stille lige pludselig, da det efterhånden gik op for os, hvad det var, der var foregået. Jeg har aldrig været et sted, hvor så mange mennesker var så stille på én gang, efter at have festet så meget. Så det var faktisk en frygtelig dag, og det er noget, jeg aldrig nogensinde glemmer. Nej. Men det er alligevel, altså det jeg egentlig har set, både Ying og Yang har set den store glæde af at stå til turen, og så bagefter, at alle luften røg ud. Det må have været en stor oplevelse, men også en oplevelse, som man helst vil være foruden, i hvert fald den sidste del. Ja, altså det var modsætningerne, der mødtes der, kan man sige. Men oplevelsen på Alpe d'Huez var fantastisk. Ja. Så vil jeg gætte på, da I kom hjem på hotellet, eller kunne I se lidt mere omkring den her frygtelige massakre? Ja, det kunne vi jo, og vi så jo kun det. Altså det kørte jo hele tiden. Ja. Vi så slet ikke. Vi plejer ellers at se, hvad der foregik på etaperne, fordi man jo ikke ser så meget af det, når man står der. Og så plejede vi hjemme på hotellet at se det hele på tv. Men det var ikke det, vi så den dag. Nej, og det siger også noget, fordi når jeg tænker tilbage til den dag i 2011, jeg kan heller ikke huske, at det var en dag, de var på Alpe d'Huez, og jeg plejer ellers at være sådan forholdsvis meget op i, jamen hvad var det lige for nogle etapper? Men ja, det er nok, fordi der skete noget, som tog opmærksomheden, og noget, vi helst aldrig skal se igen. Ja, men du har så været til turen siden? Ja, det har jeg. Jeg var afsted i 18 også. I Paris, der havde jeg min nevø med på det tidspunkt. Altså vores anden søsters søn. Og så har jeg været afsted, som sagt, i 2005. Og så i Jelling, da turen blev kørt her i Danmark. Ja. Det var faktisk også en kæmpe oplevelse at stå i den lille landsby og så se hele feltet komme susende forbi. Ja, der er mange danskere, der så den her tredje etape i Jylland. Ja. Og sikkert også har set kort komme som en af de forreste. Lige præcis, ja. Ja. Og det var så sjovt, fordi vi var jo taget rigtig god tid afsted, fordi jeg havde fortalt mine veninder, som var med, om at man skulle komme i god tid for at få en plads, men altså, vi kunne godt have ventet en 4-5 timer med at slå lejr, fordi der var faktisk god plads indtil lige det sidste der. Ja. Men han kom jo nemlig susende som en af de første. Ja. Men Peter, nu startede vi jo lige med at snakke omkring det der med, at du skulle afsted sammen med dine 2 søstre. Hvad er dine forventninger til at skal til turen? Jamen, jeg har en kæmpe stor forventning. Jeg har jo fulgt Tour de France i mange år. Altså, jeg er ikke en stor ekspert, og måske heller ikke den, der ved mest om det. Men jeg synes jo, det er en fantastisk oplevelse bare at følge det i fjernsynet. Så jeg glæder mig helt sindssygt til at mærke stemningen, særligt på en bjergetap, og se hele cirkuset rulle forbi, og møde en masse mennesker, der er dedikeret til cykelsport. Ja. Så det glæder mig meget til. Men hvad er det noget, I har snakket om som søskende flere år, eller var det nu, hvor autocamperen kom, at I lige begyndte at snakke om det? Nej, det er nok mest, fordi min søster Helle, som du snakker med her, også blev meget glad, da jeg købte en autocamper. Det har altid været hendes store drøm til Sydlandet. Ja. Så kom vi ret hurtigt ind på det, at det kunne være sjovt at se en etape. Jeg har altid godt kunne tænke mig at se en etape i turen, for ligesom at have prøvet det også. Men hvor mange etaper skal I se? Eller er det en etape eller flere etaper? Jeg tror sådan lige, hvis ikke du råder os til noget andet, så tror jeg sådan lige kun det er en etape 15, der med Danskerfesten. Ja. Det er jo nyt for mig at køre, og hvordan kommer vi rundt, og bjerget, og masser af mennesker og sådan noget, så det er sådan lige, hvordan kan det praktisk lade sig gøre? I skal rundt, altså, er det bare ned og se hjem, eller skal I se andre ting også? Nej, jeg tror hovedsageligt, fordi der er lidt begrænsning på tiden, at det nok mest er dernede og se etappen, og så hjem igen. Det er sådan lige, hvad vi har snakket om til videre i hvert fald. Ja,
Men nu er det jo sådan, at I også, I har jo skrevet nogle ting på danske tilskuere, og det er også en af grundene til at have inviteret jer, fordi I har nogle spørgsmål. Så jeg synes, I skal prøve at stille nogle af de spørgsmål, for det kunne jo være, der var andre, der sad og tænkte de samme tanker. Jeps. Jamen, jeg kan da lægge ud så og starte med at spørge, hvad er det rigtig godt at have med til den her Danskerfest og turen på 15. etape her? Ja. Altså man kan sige grundlæggende, om man skal til Danskerfest, eller man bare skal op til en almindelig bjergetappe, jamen så er der nogle ting, der er rigtig, rigtig vigtige. Altså, jeg ved ikke, er der solceller på jeres autocamper? Ja, det er der. Det er der. Fordi det er faktisk en af de ting, som de fleste, når man skal bo på et bjerg et par dage, bliver lidt ramt af. Fordi sådan en autocamper, jamen den bruger jo en del strøm, og der er køleskab. Men lige så snart man bare har en solcelle, ja, så kan man sådan set køre det meste. Men det er jo rigtigt, det er noget mad, det er noget drikkelse, og det er masser af vand. Altså, man kan sådan set aldrig få for meget vand med op, fordi jamen, hvis man kommer op i 30 graders varme, jamen, så er der simpelthen brug for os bare at få noget vand, noget god mad, og jeg ved ikke, det der jo ligesom, at jeg tænker, det er, at hvis man tager 3 søskende afsted, jo selvfølgelig er cykelløbet vigtigt, men der må også være noget i det der med, at man er sammen, og man kan hygge sig og få noget god mad, og fordi tid har man jo masser af. Jamen det er da helt sikkert også. Vi har været vant til at rejse sammen i de sidste 20 år, tror jeg, hovedsageligt chartertur og sådan noget. Jeg har været afsted en enkelt gang med andet til USA og sådan noget, så vi er jo rimelig gode til at være sammen og hygge os sammen, så det er da også en stor del af det. Ja. Og vi får masser af tid i camperen til at snakke sammen, og måske få snakket om nogle af de ting, som man ikke lige når vi ellers mødes. Ja, men altså det jeg tænker, der er super vigtigt, jamen det er de her fornødenheder omkring god mad, og man kan sige, at man kommer til at slæbe en ekstra flaske vin med op, det sker der jo ikke så meget til. Det man så også skal have for øje, jamen det er typisk sådan noget som ens toilet. Det er sådan set en af de ting, man ret hurtigt kan blive ramt af. Fordi at altså jeg har personligt en ekstra kassette med, sådan så at hvis der bliver noget, men ellers jamen, som mand kunne det jo være, at man skulle bruge toilettet, der er i naturen, fordi det er ofte sådan, at man kan ikke rigtig komme af med sin kassette. Nej. Så det er sådan set også en af de ting, så strøm og det at have sin kassette, det er noget af det, man virkelig skal tænke over, når man og så ellers, jeg ved ikke, om I skal have cykler med, eller I er på gåben. Nej, jeg tror, vi er ligesom rigtig mange i autocamper er lidt udfordret på vægt, så jeg tror ikke, vi skal have ret meget mere end vores egen del og vand og øl og vin med, tænker jeg. Men det lyder også fornuftigt. Og jeg kan så sige, når man kigger på den her opkørsel til Plateau de Solisson, jamen så er det jo der er dele af den, der ser lidt spændende ud. Så det handler jo også om, når man kommer, jamen så kom I mens det er lyst, og tag det stille og roligt, hellere bruge 5 minutter mere på at komme op. Det kan godt være, der er et sted, hvor det vil være fint lige, at en lige gik udenfor og lige så, for at komme op. Så tålmodighed, masser af tålmodighed, det vil i hvert fald være en af de ting, jeg skal tage med. Ja. Men hvordan foregår det med der, hvor vi skal holde og samles til sin tid? Er det noget, du tjekker ud på forhånd, eller hvordan foregår det? Det er jo noget af det, der altid er spændende. Altså nu er det her 3. gang, at jeg skal arrangere Danskerfest. Og de første gang, der vidste jeg ingenting, men der fandt jeg et nærmest lidt sådan grusgravsagtigt sted, hvor vi kunne være, og der også var nogle slovenere. Sidste år, der vidste jeg godt noget omkring Oticam. Og der vidste jeg, at der var en bondemand, som vi kunne køre ind til. Og det gjorde, vi havde suveræne vilkår. I år, der er jeg stadigvæk i gang med at arbejde. Jeg håber, at vi vil kunne gøre ligesom de andre år, men jeg kunne være bekymret for, at det vi kan komme til, det er at holde i vejkanten. Og så må vi ligesom, nogen må gå lidt ned, og nogen må gå lidt op for at mødes til Danskerfesten. Men der er ingen tvivl om, at jeg vil i de næste par måneder være arbejde på og snakke med nogle lokale for at kan lege en græsmark et eller andet sted. Præcis, enten græsmark eller en indkørsel eller andet, hvor der i hvert fald vil kunne være nogle biler. Men det vil være noget af det, jeg melder ud på dagen. Og så må vi jo håbe på det bedste og frygte det værste. Og sådan er det jo til turen.
noget kan man planlægge, og noget kan man ikke planlægge. Nej. Ja. Men hvor tidligt tænker du, man skal være der? Ja, men altså typisk vil mit råd altid være til en bjergetappe at komme 48 timer før. Okay. Hvis man kommer i en bil med et lille telt, jamen så vil jeg typisk altid forsøge at komme dagen før, fordi der kan man nogle gange i en lille bil, kan man godt komme op, uden at vejene er lukket. Ja. Der kommer senere i år, kommer der nogle episoder, eller en episode, der handler omkring det med vejlukning. Okay. Fordi der er også sådan et sted som Alpe d'Huez, jamen der er lukket på dagen. Der vil man skulle gå ned fra byen af, men man vil altid kunne cykle op. Ja. Men hvis man skal deltage i Danskerfest, så vil jeg tro, man skal komme 48 timer før. Okay. Ja, og så tager det lige så lang tid, eller så tager det jo tid at komme ned igen. Ja, Så, det gør det, men min oplevelse, det er typisk, når man skal køre ned, jamen, om du kommer væk fra din kant, eller du ikke gør, det betyder ikke så meget, fordi der er crowded på vejene, men typisk så, når rytterne kommer forbi ved 5-tiden, så plejer jeg at være nede ved 9:30-10-tiden. okay. Så grundlæggende, det er også noget af det, man kan kigge efter, når man parkerer. Hvis man kan parkere et sted, og det er altså en prioritet der for mig, hvis man sådan kan parkere, så når man skal væk derfra, at man så hurtigt kan få bilen vendt den rigtige vej. Der er jo typisk, så er der lige lidt oprydning og lidt værk, men så hjælper man hinanden med, og det er også en af fordelene ved at være i danskerlejre, jamen så kan det være, at der er en enkelt en, der lige stiller sig ud og spærrer vejen, mens de andre lige får vendt autocamperne, eller hvordan det nu er. Men altså, man burde kunne komme på sådan et sted som Plateau de Soulazon, der burde man kunne komme ned om aftenen, sådan som man i hvert fald ved 22-tiden er nede. Men man kan så også, fordi nu, hvis vi ikke planlægger, vi skal se flere etaper, så har vi måske heller ikke så travlt med at komme videre. Og det er nemlig lige præcis det, som hvis man hører faktisk den episode, der handler om, da jeg kigger tilbage til Alperne, der fortæller jeg nemlig lidt omkring det der med, hvis man ikke skal ned på aftenen, hvis man kan blive om aftenen, og bare se alle tosserne, der ligger og skal ned, og kan drikke et godt glas rødvin, man kan sidde og vinke i vejkanten, og man kan få en ekstra gang flyt eller en ekstra gang grill, og så få sig en god nat søvn, og stå op dagen efter, og så kan man lige så stille og roligt, måske lige lave sin kaffe og lige spise lidt morgenmad, og ellers så køre ned. Ej, det lyder som noget for os, Peter. Ja, det må man sige. Det er vi gode til. Men det er, altså, det eneste, det er jo, hvis nu ens toiletkasset, den er været lidt fyldt, så kan man nogle gange være nødt til at køre ned, fordi ellers, jamen så det med at faktisk at kunne blive til morgenen efter, det er for mange en rigtig, rigtig god løsning, hvis man synes det med at skulle køre ned med alle andre er lidt uoverskueligt. Ja. Kan du huske, hvor langt der er til næste etape? På stående fod. Nej, det kan jeg ikke. Jeg ved, at jeg personligt selv skal ned til enkeltstarten par dage efter, men det er også meget typisk mig, at jeg sætter mig voldsomt ind i... jeg kan se, nu var jeg lige logget ind, rent faktisk så er der hviledag dagen efter. Nå ja, det er rigtigt. Og så er der en enkeltstart, som ligger 40 kilometer, 50-60 kilometer væk. Man skal lige rundt om Genèvesøen. Så hvis man ville se en etape mere, så ville man godt kunne køre dagen efter, og så køre over og parkere et eller andet sted over på enkeltstart, som ligger over i nærheden af Evian-les-Bains. Og så kunne køre derfra. Ja. Så man kunne godt få en ekstra etape, hvis man var der en dag mere. Ja, og enkeltstart, det er jo også fedt at se. Altså, der sker jo noget hele tiden, han har sagt. Der kommer nogen forbi med jævne mellemrum. Ja, så. Men lige om lidt, der skal vi høre lidt mere omkring jeres planer. Vi er til skuer, til Tour de France. Kærlighed i luften, vi kan det en chance. Frankrigs veje, vi står side om side. Jonas fører an, vi er fyldt med stolt. Du nævnte tidligere, at første gang du var til turen, der var det i Paris. Og mange de går sådan med overvejelser omkring, jamen skulle man tage til Paris?
Kan du ikke fortælle lidt omkring dine oplevelser af at være til stede i Paris på sidste etape af Tour de France? Jo, det kan jeg. Jeg har været der 3 gange, og alle gangene har jeg slået lejr med dem, jeg nu har fulgtes med, uden for det danske hus, som ligger sådan ikke ret langt fra Triumfbuen, et lille stykke nede af Champs-Élysées. Der kan man gå ind og benytte deres toiletter. De har danskerhuset åbent hele den dag der. Jeg har været, alle de gange jeg har været der, har der været meget, meget, meget varmt. Og der var et år, der ligger også en stor McDonald's lige ved siden af, hvor de lagde vandslanger ud, så folk de kunne tage noget at drikke eller køle sig ned, for det er jo en lang dag. Ja. Hvis man skal have en god plads, så er vi kommet omkring kl. 8 om morgenen, og de kommer jo først forbi ved 4:90-tiden om eftermiddagen. Så det er godt at alliere sig med nogle andre. Der er masser af danskere lige i det der område, også så man kan gå hen og få noget mad, og man kan komme på toilettet og sådan noget, uden at ens pladser forsvinder. Ja. Og det er en god idé med en paraply af en slags til at skærme for solen, og så nogle klapstole. Ja. Det er virkelig en lang dag, men hvis man er tidlig op, så kan man få en rigtig, rigtig god plads. Ja, altså, men man ser dem jo en del gange, men de kommer jo lynhurtigt. Hvad er din oplevelse med det? Altså, når man står der, hvor jeg har stået, så kan man se dem både på den side af vejen, og hvor jeg står, og så over på den anden side. De kører ligesom rundt. Ja. Og det er rigtigt, det går jo hurtigt, i hvert fald for de forreste. Men dem, der godt ved, at de ikke kan nå noget, de tager det sådan mere roligt, men de skal selvfølgelig heller ikke blive indhentet. Så altså, jeg synes, det er fedt, og folk er i godt humør, og de vinker, og de gør ved. Altså, det er en rigtig god oplevelse. Men kan du huske, hvem der har vundet de år? Altså i 5, det må have været Lance. Det var Lance Armstrong. Ja, det kan jeg simpelthen ikke på stående fod huske. Nej. Jeg kan bare huske Lance Armstrong. Det var der hans velmagtsdage. Ja, altså jeg kan sige, jeg har personligt selv været i Paris 2 eller 3 gange. Jeg har oplevet både, da Bradley Wiggins vandt, og jeg har oplevet, da Jonas Vingegaard vandt første gang, og jeg kan sige, som dansker var det 2 meget forskellige oplevelser, forstået på den måde, at første gang, der var ikke mange danskere, og anden gang, jamen der var der rigtig mange mennesker hen ved det danske hus. Ja. Så, men vi må da også håbe, at han gør det godt. Jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvilken form han er i. Nu kører han da lige, Paris-Nice lige nu, tror jeg nok. Ja. Så, men jeg ved, I har forberedt nogle flere spørgsmål, så værsgo. Ja, tak. Men jeg kan da så lige spørge, hvad skal man absolut ikke gøre, når man kommer i autocamper på sådan et bjerg, hvor der ikke er så meget plads? Ja, det man absolut ikke skal gøre, det er at begynde at tænke, her kan jeg lige klemme mig ind. Hvor man så begynder at skal bakke frem og tilbage, og man sidder fast. Jeg har prøvet en enkelt gang, hvor jeg forsøgte at klemme mig op i noget, og jeg kunne godt se, der ikke var plads. Ja. Mit bedste råd, det er specielt, hvis man har en co-driver, og hvis man kommer, mens der ikke er 100, der ligger bag ved en, kør til top. Ha' en co-driver, der noterer, hvor var det, der var nogle pladser, fordi jeg vil personligt gerne holde så langt op på bjerget som muligt, men også gerne et sted, hvor jeg kan komme ind med min autocamper ordentligt, hvor jeg ved med mig selv, at der kommer jeg til at holde langt nok ind i kanten. Ja. Og ellers, jamen, hvad man ikke skal gøre, man skal lade være med og tænke, her man bare kongen eller andet. Altså, der er nogen, hvor man sådan kan se, at de sætter stole ud og fylder til 50 mennesker. Det er sådan set fint nok at lige at bruge en lille smule plads, også hvis man ved, at der er nogen, man kender, der også skal komme, at jeg har nogen. Men sørg for at blive gode venner med dem, man står i nærheden af, for det er jo nogle af dem, man skal opholde sig sammen med, og så er der bare ikke nogen grund til, at man efter 2 minutter, bare fordi man lige skulle klemme sig ind. Nej. Jamen ellers, hvad god råd med autocamperen? Jamen, nogle steder, der kan man jo holde sådan, så at man kan komme så langt ind i vejkanten, at man også kan nå at slå lidt markise op. Ellers andre steder, jamen så kan det være en god idé, at man, hvis det er et smalt sted, parkerer sådan, så at ens dør faktisk vender væk fra vejen. Fordi at når den vender væk fra vejen, så er der ikke noget med, når man skal ind og ud.
Nej. Hvad er der mere, når man... not to do? Man Må man gerne grille? Ja, det må man gerne. Altså, Okay. det der jo er super, super vigtigt, det er jo, at man gør det på en sikker måde. Så noget, altså jeg har en grill, der sidder fast på min vogn, men jeg forsøger faktisk at grille på asfalten, i stedet for ude i noget der kan brænde. Det er klart, der kan være år, hvor der er mere tørt end andre, men som udgangspunkt, så franskmændene, de griller selv. Så det er der ikke sådan så meget, det er der ikke så meget i. Men jeg kan sige, at jeg har prøvet enkelte gange, at politiet har bedt mig om lige at rykke mig lidt mere ind til siden. Jamen, så har jeg lige spurgt dem foran mig, om de ikke lige kunne bakke lidt frem eller bagud, bare lige 2 minutter, så jeg lige selv kunne komme ind, og det vil folk altid gerne hjælpe med. Så man kan sige, det man skal lade være med, det er, at det hele bliver forhastet. Og jeg vil sige, nogle af dem, der kender mig, når de hører det her, så vil de grine, fordi de ved godt, det er også noget, det jeg selv har det sværest med. Men altså, specielt hvis man kommer 48 timer før, jamen så er der jo god tid til at køre lidt op og ned og se, hvad der er af muligheder. Okay, så er der typisk rigtig god plads, hvis man kommer så tidligt. Jamen, der kan sådan det er. Ja, så er der god tid til, at man lige, lige kan se mulighederne. Så jeg vil sige, du kan egentlig gøre alt, hvis bare at man gør det med en vis form for charme. Ja, præcis. Sommer i juli, det er ferie. Det er tid til at tage til Frankrig, Tour de France, Tour de France. Nej, det bliver så fedt. Ja. Det kan jeg bare mærke, det bliver så godt. Har I flere spørgsmål? Jeg tænkte lidt på, nu snakkede jeg om Alpe d'Huez i 2011, hvor der stort set ikke var internet. Ja. Hvordan er det med forholdene, når man er så mange der? Ja, det er trip, trap, træsko. Hvis I kommer 48 timer før, så kan I downloade på dagen, eller 2 dage før, der kan I downloade alt det, I vil, og I kan se alt det TV2, I vil. Okay. Dagen før rytterne kommer, der kan man også godt. Man skal måske lade være, at man er 5 mennesker, der alle sammen streamer TV2 Play eller et eller andet. På selve dagen, der skal man være en lille smule heldig, eller have noget godt udstyr. Jeg købte for et par år siden en lille router, som jeg sidste år havde stor glæde af, at der stod alle dem ved siden af mig, og kunne ikke se noget. Men jeg kunne se TV2 Play, fordi den gik ind og skiftede nogle kanaler. Men ellers, så skal man regne med, at man på dagen, der, hvis man er heldig, så er det lidt live-opdatering, eller lidt TV2 på lyd, som bruger en lille smule mindre båndbredde. Okay. Så det er typisk, at men det bliver jo bedre år for år. Altså, teknologien bliver bedre og bedre, men hvis man er lidt heldig lige rammer en teleudbyder, som de andre ikke bruger så meget, så kan man godt være heldig at få noget god lyd. Okay. Og ellers så er der typisk også nogen i nærheden af en, der måske har en autocamper med parabol, eller et eller andet, hvor man kan være heldig. Ja, eller en Starlink, et eller andet. Eller en Starlink, og dem kommer der faktisk også flere og flere af. Jeg vil faktisk gætte på, om en 2-3 år, så tror jeg, at alle autocamper nye har Starlink, og ikke har paraboler. Ja. Så har I noget udstyr på jer? Altså har du noget antenne på din, eller? Nej, ikke andet end en almindelig tv-antenne og sådan noget til wifi, men altså, jeg har en kammerat, der har en Starlink, jeg overvejer lidt, om jeg skal låne den. Der er jo ingen tvivl om, at hvis du kan det der så er super, super vigtigt, det er, når man har en Starlink, så skal man have klart op til himlen. Du skal simpelthen bare lige have, og det bruger jeg også selv til min parabol nogle gange, når jeg skal finde en parkeringsplads. Der skal simpelthen den retning, som Starlinken skal rette, må der ikke være træer. Så hvis man skal bruge en Starlink, så skal man ikke parkere inde midt i en skov. Ellers så skal man i hvert fald lige kigge efter, hvordan alle paraboler og alle ting, de er rettet, når man kører opad. Ja. Okay. Men altså, selv hvis der bare er sådan en forholdsvis snæver passage op i himlen, så kan man tit godt få nettet. Men ja.
Ja, Men, vi væbner os med noget vin og noget godt mad, og så bliver det bare godt. Ja, men altså jeg vil så sige, hvis man kommer 2 dage før, jamen så dagen før kan man, altså jeg ved, hvis I kommer til Danskefesten, dagen før, der er etappen til Markstein, og der er typisk mange, der sidder og ser etappen dagen før, så det er også noget hygge omkring. Så dagen før kan man sagtens se etappen. okay. Jamen, det er super. Ja, men ellers så tror jeg ikke, jeg har så meget. Jeg får jo en masse viden her, som er rigtig rar at have, når det nu er første gang, man skal afsted. Ja, jeg kom til at tænke på noget i forhold til det der med, jeg sagde tidligere med toilet og sådan noget. Altså en af tricksene er jo, at det sidste, man gør, inden man kører op på bjerget, det er at fylde vandet og tømme toilettet. Ja. Sådan så, at når man kommer op, jamen, så er det fuldstændig klart. Og når man så kører ned, og man skal tømme, så lad være at forsøge at finde den første tømmeplads. Fordi der holder allerede 50 autocampere. Ja, så hvis nu man ved, man skal køre fra A til B ned på jorden, jamen så måske lige vente 50 kilometer, eller køre en retning væk fra turen, fordi så finder man hurtigt en motorvejsafkørsel, hvor der er de her tømmestationer. Generelt vil jeg sige, at der er masser af tømmestationer. Det er ikke alle de her ude på motorvejene, hvor man også skal fylde vand på, eller hvor det i hvert fald virker. Men for at komme af med noget, der er der sindssygt mange gode pladser. Okay, og er der masser af stelpladser også? Altså, ja, hvis du er i Frankrig, så er der masser af stelpladser. Og der er også en god forståelse for, at når man kommer sådan lige ned fra turen, jamen, så er der mange, der lige skal tømme og fylde. Ja, så kan man betale det fra det. Ja, og jamen, det er også det. Altså nogle gange at betale 2 euro for 100 liter vand, jamen altså, fint. Ja, herrestegud. Herrestegud. Så, men igen, det er også noget omkring lige at måske lige være forberedt. Kig på, når jeg kommer ned, og jeg skal i den retning, hvor ligger der så en god stelplads, som man med fordel kunne køre hen til. Ja. Fordi noget af det, der jo er udfordringen, som I gør her, det er jo super svært at booke noget. Ja, det har jeg nemlig tænkt på, om man skulle booke noget på forhånd, men det ved jeg godt, det er jo næsten umuligt. Ja, men der findes noget, der hedder Erte Camping Car. Sådan noget, hvor man får sådan et plastikkort. Og det har jeg brugt nogle gange til hvis nu man skulle have noget, hvor man når man havde været op på et bjerg og ligge skråt, og man bare skulle have noget fladt. Der har jeg brugt det. Så, men ellers, så er turen, det er noget, man ser, hvad man får, og det man får, det er man glad for. Ja. Men Brian, koster det egentlig noget at køre på bjergene der, altså når vi skal op og se en etape? Nej. Betaler man så for det? Nej, og det er nemlig en af de aller bedste ting ved turen. Det er, at det er en fuldstændig gratis fornøjelse. Du kan være heldig, at der er nogle steder, hvor der er nogle bondemænd, hvor man kan leje sig ind, når man kommer derop til 20-30 euro. Men hvis man holder i vejkanten, så er det gratis. Så derfor gør jeg også typisk det, jamen når jeg skal handle, så forsøger jeg tit at handle lokalt, altså handle lige neden for bjerget, eller hvis nu der er noget med noget op på bjerget, jamen, så køb en ekstra kop kaffe eller et eller andet, fordi man på den måde også understøtter de lokale. Fordi vi kommer jo at invadere hele deres område. Men der er også mange lokale, der også er gode til at tjene lidt kroner på det. På en måde, hvor det ikke bliver sådan business, men bare hvor de skaber en god atmosfære. Ja, det bliver spændende. Yes. Men Helle og Peter, jeg vil sige tusind tak for jeres deltagelse. Og så håber jeg, at I får en god tur. Jeg kan jo næsten høre, at det er planen, at vi skal mødes til Danskerfesten. Det kunne være hyggeligt i hvert fald. Ja, så må vi håbe, at jeg får fundet et godt sted. Men ved I hvad, indtil da, der må I jo have en rigtig, rigtig god forår, fordi turen, det er jo også alle de der forventninger, man har frem. Ja. Så, men tak for jeres deltagelse. Ja, selv tak. Tak for det. For 3. år i træk er vi i gang med at planlægge Danskerfest.
Vi har været på Isola 2000, Haute-Kam, og i år skal vi være på 15. etape på det sidste bjerg til Plateau de Solution. Rytterne kommer den 19. juli, men allerede den 17. juli skal det forventes, at du skal være der, hvis du skal være en del af Danskefest. Danskefesten er, hvor vi griller, vi hygger os, vi går ture, og den dag rytterne kommer, så mødes vi sammen på vejen og hæpper de danske ryttere frem. Lige præcis hvor det er på selve stigningen, vil du kunne se i gruppen Danske Tilskuere til Tour de France, hvor jeg den 16. eller den 17. vil lægge op, hvor det er, vi mødes. Det kan forventes, at vi vil være nødt til at holde på lidt længere strækning i år end de andre år. Men måske sker der noget. Så følg med i gruppen og se, hvad der sker. Jeg håber, vi mødes til Danskefest på Plateau de Solution.